Apropos sandheder. Modsat de fleste af vores forfædre går vi omkring og er isoleret fra jordoverfladen med gummisåler. Vores sundhed, fordi det blokerer for den elektriske udveksling mellem kroppen og jordoverfladen. Nogenlunde fik amerikaneren Clinton Ober til at fostre ideen om earthing. Bogen Earthing, den helende jord med undertitlen Måske den vigtigste opdagelse om sundhed nogensinde, udkom på dansk i efteråret. Er du i underskud af elektroner, spørger bogen læseren på bagsiden og svarer selv. Det er du, hvis du er syg, har smerter og inflammation. Lær, hvordan naturens egen antiinflammatoriske kraft, selve moder jord, kan afhjælpe dit underskud og forbedre dit helbred, din energi og din søvn. Det hele handler om jordforbindelse, forstår man, om elektricitet og om at blive afladt, så man ikke danner modpol til jordens elektriske spænding. Og hverken sidste gang jeg var hos lægen eller nogen tidligere gang, har det været en forklaringsmodel, som var på bordet. Apropos sandheder om sundhed, i dag gælder det earthing, her er det Mikkel Krause. Velkommen til. Jeg har ringet til en, der selv praktiserer earthing. Det er læge og sundhedskonsulent Carsten Vagn Hansen. Velkommen i Apropos. Tak skal du have. Carsten Vagn Hansen, vi skal tale om frie radikaler og om følelsen af frihed, når man går med bare tæer. Vi skal tale om det her med at kramme træer, og at meget af det mystiske faktisk kan forklares med de her elektroner, vi går og mangler. Earthing, titlen på bogen, fortæller om den vigtigste opdagelse nogensinde om sundhed. Det er jo ikke så lidt, men passer det? Altså, det er en meget vigtig opdagelse. Den er ikke ny, for det har man faktisk vidst i formentlig tusindvis af år, uden at kunne sætte ord på det, som vi gør i dag. Det er så vigtigt, at vi begynder at tænke på mennesker som et bioelektromagnetisk væsen, og ikke bare som sådan en klump kød med en pumpe, der pumper blod rundt i kroppen, og et nervesystem og fordøjelsessystem osv. Alt består jo af atomer og elektroner, og det er så vigtigt at kende rollerne, sådan så vi får de rigtige ting til at ske inden i os. Men er det rigtigt, at, altså som du ser det, at mange af de ting, vi går og fejler, de skyldes, at vi, så at sige, danner modpol til jordens naturlige spænding? Ja, eller vi mangler de elektroner til at kunne modvirke den inflammation, de betændringer, der ligger bag ved langt de fleste sygdomme, både kræft og overforkalkning og alverdens andre ting. Vi spiser jo en masse, og vi omsætter det, vi spiser, inde i vores celler, i vores kraftværker derinde, det der hedder mitokondrierne. Og når vi omsætter for eksempel fedtsyre eller et glukosemolekyle inde i de her kraftværker, så det går det i forbindelse med ilt. Der sker en oxidation. Det er jo en forbrænding uden, at vi har røg og ilt og så videre, ikke? Og der stjæler vi simpelthen elektroner fra mitokondrierne. Ilten stjæler elektroner, og derved bliver iltmolekylet til et frit radikal. Og et frit radikal, det angriber det, der er omkring den. Det stjæler igen, forsøger at stjæle elektroner igen fra noget andet. Og så opstår der altså skader inden i os. Så det er altså det, der er sammenhængen, kan man sige, mellem den her teori om spænding, altså elektrisk spænding og elektroner, og så de tanker, der er om, at mange sygdomme, vi går og fejler, har udgangspunkt i inflammation, som igen har forbindelse til det her med de frie radikaler. Ja, altså der sker jo altså det, når ilt går i forbindelse med noget, som skal oxideres, iltes. At iltmolekylet stjæler en elektron fra mitokondrierne. Altså der i det mitokondrien, hvor det bliver omsat. Og hvis det skal fungere igen, så er ilten nødt til at hale et elektron ud fra noget andet. For eksempel fra et vitamin. Antioxidanter taler vi jo meget om. Og det er stoffer, der afleverer elektroner til ilt,
så ilten bliver velfungerende igen. Vores vigtigste antioxidant, det er faktisk vand. For hvis vi får et glas, for eksempel godt grundvand, så har det regnvand, der er kommet ned og har bragt ekstra elektroner fra solen ned. Regnvand bliver forbundet med elektroner fra solen. Så vandmolekylerne er anderledes, når det er regnvand eller grundvand, end det er, hvis vi har kogt noget vand, for eksempel. Og når så vi drikker det her vand, så går det så ind gennem vores fordøjelseskanal, ind i blodet og ind i alle cellerne og afleverer de der elektroner, ekstra elektroner derinde. Så vand er vores vigtigste antioxidant. Og det kender du sikkert også godt selv, hvis du har fået en rigtig sød dessert, eller spist rigtig meget, sådan en stor middag og sluttet med en sød dessert. Så det eneste, du tænker på, det er, hvornår kommer der en gang kaffe, eller hvor er den nærmeste sofa, jeg kan lægge mig på. Og hvis du er fornuftig, så gør du i stedet for det, at du drikker 2 glas vand. Så går der ikke mere end 10 minutter eller et kvarter, så er du igen frisk og kan danse og spille kort og hvad du ellers har lyst til. Og det, at man altså får de her antioxidanter, har du sagt, at det er ret afgørende for, ellers så sammenligner du det, der sker med, at kroppen den harskner. Ja, det er en harskning, det er jo en oxidation, det er en iltning. Og vi er jo vant til at tænke på ilt som noget rigtig godt. Men det er det også, for vi kan ikke klare os uden, vi kan ikke forbrænde vores mad uden af ilt. Men det har også den der modsatte virkning, at det tærer på kroppen, fordi det stjæler de her elektroner. Og det er derfor, vi er nødt til at give det igen. Men hvis vi lige skal vende tilbage til selve den her earthing-teori, så kender jeg jo godt det her med, at det kan føles rart at smide skoene eller ligge i græsset om sommeren. Men helt ærligt, hvor meget handler det om den her elektriske forklaring, den elektriske virkelighed, og hvor meget handler det om i virkeligheden bare at mærke sig selv og måske følge sine instinkter og på den måde have god forbindelse til sin egen rod i verden? Nej, det er virkelig en grundlæggende og sund forklaring rent fysisk på, at det er så vigtigt, at vi får de der ekstra elektroner. Og det er jo fordi, vi lever i en verden, hvor vi bliver belastet af om jeg så må sige, skadelige elektriske påvirkninger fra mobiler og fra mikrobølger og alle mulige kedelige ting. Og der skal vi altså have det hele genoprettet, så det fungerer, som det skal. Og der har vi brug for de her ekstra elektroner. Vi er nødt til, at kroppen kan komme af med, om jeg så må sige, skadelige elektroner. Det er positive elektroner, jeg snakker om. Og der er det, for den forbindelse, der er det jo altså negativt, at det er positive elektroner. Ikke? Det skal vi have ladet ned i jorden. Der er jo mange forskellige problemer med alle de der elektriske påvirkninger, vi bliver udsat for. Mange mennesker, der får det dårligt, de tænker slet ikke i de her baner. De vil gerne bare have en pille. Og så skal det være i orden. Men hvis vi lige skal runde din egen erfaring med earthing også, hvordan faldt du over earthing, og hvad var der egentlig galt, siden du opsøgte earthing? Jamen, jeg er jo nysgerrig, så jeg kigger på alt, hvad der kommer ind. Jeg får utrolig mange nye ting ind gennem computer og læser meget. Og der faldt jeg over den her forklaring, som forekom mig fuldstændig klar. Og som god forklaring på rigtig mange ting. Og så gjorde jeg så det, at jeg om morgenen gik ud på vores græsplæne i bare tæer og gik rundt der. Hvilket resulterede i, at familien troede, jeg var blevet tosset. Men jeg mærkede, efter at have gået der rundt i 10 minutter, hvordan den der nattetunghed og så videre, det var bare væk. Og siden har jeg så fulgt det op og gjort det så tit jeg kan, så tager jeg simpelthen sko og sokker af, og så sidder med fødderne på græsset. Især er det godt, når der er en lille smule fugt, for så er det meget lettere for elektronerne at komme op igennem fødderne. Og så har vi så også gjort det, at vi har anskaffet os sådan et lagen, der er indvævet sølvtråde, og hvor der så er sat en ledning fra kanten af lagenet
og ned til spyd, der står i jorden uden for vores soveværelse. Men hvad er det, teorien er her? Hvad er det skal gøre, sådan et lag? Det skal skaffe dig fra jorden de der frie elektroner, som solen har sendt dig ned, og som jordoverfladen er fyldt med. Det er dem, vi har brug for. Og hvilken forskel har det så gjort for dig, at du sover på sådan et lag? Jeg sover absolut bedre. Jeg er mere udhvilet om morgenen. Det er slet ingen som helst tvivl om det. Det er godt nok min fornemmelse. Men jeg kan faktisk også godt måle mig vej til det, for man kan få sådan nogle instrumenter, hvor man kan se, hvordan spændingen er. Og der kan jeg se, at når jeg er forbundet med jorden, så er spændingen 0. Det vil sige, så er man virkelig jordforbundet. Så man kan også godt gøre det objektivt, at det virker, som det skal. I denne uge handler apropos om sandheder, der udfordrer den medicinske konsensus, den der i dag er den officielle forståelse af, hvordan vi skal bevare vores sundhed og behandle sygdomme. I dag taler vi om earthing, angiveligt en vigtig opdagelse om sundhed. Earthing går kort fortalt ud på at skaffe kroppen de elektroner, den har brug for fra jordoverfladen. Jeg har ringet til læge og sundhedskonsulent og bruger af earthing, Carsten Vagn Hansen. Carsten Vagn Hansen, hvor anerkendt er den her elektriske forståelse af sundhed og sygdom i lægekredse? Det er lidt svært for mig at sige, fordi jeg har ikke snakket med så mange af mine kollegaer om det. Og jeg tror ikke, at der er så mange af dem, der har den indsigt i, hvad det er, det drejer sig om. Og det kan man let få. Jeg tror, at hvilken som helst menneske, der har gået i en lidt højere skole, kan sætte sig til at læse den her bog, og så forstå fuldt ud, hvad det er, der sker. Men du taler jo ligefrem om, at det her, det trækker på 1000 år gammel viden. Hvor meget af den indsigt, synes du, er i svang i det etablerede sundhedsvæsen, for eksempel? Ja, det er for lidt. Det er det. Vi lever jo i en rigtig forfærdelig tid, hvor det har været medicin, altså lægemidler, der har været det centrum for behandling. Og at man har betragtet mennesket mere eller mindre som en maskine, som har skulle have en gang smøring og olieskift, og så ud og køre igen, ikke? Så det har for lidt indflydelse, men det kommer. I dag er jo mange af de ting, vi bruger blandt andet til at undersøge mennesker med, det er jo baseret på den moderne fysik. Sådan noget som scanninger. I dag kan man jo se en tanke opstå inde i hjernen ved hjælp af PET-scanning. Og der bruger vi det, og man bruger jo altså også magnetfeltbehandling, for eksempel hvis knogler skal gro hurtigere sammen, så det sniger sig ind alle vegne fra. Så jeg tror på en god udvikling nu. Men nu behandling som det her med at sove på et lag, der er indvævet med sølvtråd og har jordforbindelse, det kan godt virke lidt underligt, at det egentlig skulle være nødvendigt, for som jeg husker fysikundervisningen, så er elektricitet jo ikke sådan noget, der siver langsomt, men snarere noget, der springer som en gnist, hvad man vel også kender, hvis man sådan er blevet ladet op med statisk elektricitet. Vi burde vel gå og aflade os selv hele tiden, når vi rører ved ting, der har jordforbindelse. Ja, men det gør vi også. Vi aflader jo. Der aflader vi den der statiske elektricitet. Og det gør du jo også, når du ligger på det her lagen. Og det gør du også, når du går på bare fødder. Så aflader du jo statisk elektricitet. Men hvor vigtigt med den her vedvarende ekstra jordforbindelse, for eksempel når man sover? Jamen, det er måske ikke så nødvendigt, at man bruger hele natten på at ligge på et lagen der. Men på den anden side, så får kroppen opdateret, opfyldt med de ekstra frie elektroner, som den har brug for at hele kroppen kan fungere. Og er det hele natten igennem, så har man jo en længere periode, men principielt burde man også kunne nå det ved bare for eksempel i 10 minutter at gå rundt nogle gange om dagen ude på en græsplæne. Nu, som forberedelse til det her interview, der har jeg været lidt på nettet, blandt andet på en blog, der hedder Skeptics Blog, som angriber den her idé om, at inflammation har rod i de her frie radikaler. Det mener man simpelthen ikke er rigtigt. Frie radikaler ses snarere som sådan en del af immunforsvarets våben for at kunne bekæmpe sygdomme. Og
Det betyder så også, at man skal være varsom med at bekæmpe de frie radikaler. Ja, sådan er det med mange ting, at der er noget godt og skidt ved det hele. Men det, der sker, når vi skal bruge de frie radikaler, det er, at vi har brug for, at vores immunsystem angriber noget, som ikke skal være i kroppen. Hvis vi nu for eksempel ser, at der kommer en bakterie ind i kroppen, så vil der ske det, at der vil komme nogle hvide blodlegemer, og de fyrer nogle frie radikaler mod bakterien, der så bliver slået ihjel. Hvis du for eksempel får et ordentligt slag et eller andet sted, så begynder det at gøre ondt. Det er fordi, så kommer der også de her hvide blodlegemer, som fyrer frie radikaler mod de celler, der er blevet skadet ved slaget. Det er med henblik på at få dem ødelagt, så de sunde celler kan vokse ud i stedet for, altså de kan blive erstattet. Men i den forbindelse, der er det jo vigtigt, at vi har de frie radikaler, så det er ikke bare skadeligt, bestemt ikke. Men der sker det, at når man begynder den der kamp med de frie radikaler mod det, man skal have slået i stykker, så siver det også ud til sunde celler. Det er ikke målrettet, ligesom med en laserstråle, der går ind i en enkelt bakterie, for eksempel. Ikke? Det går ud i vævene rundt omkring. Men man kunne godt få opstår der inflammation. Men man kunne godt få den tanke, at de her skeptikere måske alligevel har fat i noget, når de taler om, at det at undertrykke de frie radikaler kan gøre mere skade end gavn. Har de en pointe efter din mening, eller er der almindelig anerkendelse også blandt medicinere af, at man skal skrue ned for de frie radikaler for at bekæmpe for eksempel inflammation, og at måden at gøre det på kan være, som earthing-teorien anviser, med jordforbindelse? Der kan jeg jo ikke rigtig tale for så mange andre end mig selv. Men jeg tror, at der er en forståelse hos rigtig mange læger i dag for, at det er vigtigt at tænke i de her baner, og at tænke i inflammation som noget skadeligt. Og så må vi sige, at vi skal jo bruge lidt af inflammationen for at opnå de positive ting i kroppen. Men det, hvis det skyder over målet, så er det altså, det giver problemer. Og det er der, vi har brug for at få stoppet den der overreaktion. Vi har i dag jo en række sygdomme, der skyldes, at immunsystemet overreagerer voldsomt og angriber kroppens egne væv. Det er jo det, der i bund og grund er tale om her. Og det er det, vi skal prøve, om vi kan få stoppet ved at få de her rige radikaler til at gøre deres arbejde, og så lukke. Og vi lukker ved at give dem det elektron, som de har brug for. Spørgsmålet er jo også, hvad fremtiden vil bringe, og hvad Sundhedsstyrelsen vil sige til sådan noget som earthing-teorien her, for eksempel om 20 år. I hvor høj grad tror du, der er tale om en forståelse af menneskets elektriske natur, hvis man kan kalde det sådan, som bare ikke er modnet i den offentlige praksis og sundhedsforståelse endnu? Det tror jeg, at det er det, der sker i tiden. Det er, at der er en manglende forståelse for, hvordan det her virker. Og det kræver jo altså noget mere forskning, og nogen, der kan forklare det noget bedre. Jeg kan give et enkelt eksempel på, hvad man kan gøre rent objektivt for at vise, at det virker det her. Hvis du tager et menneske, som måske har spist forkert og belastet af forskellige ting og sager, og tager en blodprøve af den og smører ud på en glasplade, så vil du kunne i et mørkefeltmikroskop se, at blodlegemerne i mange gange de klistrer sammen ligesom i pengeruller, i stedet for at ligge hver for sig, som de skal. Og hvad betyder det for sundheden? Det betyder rigtig meget for blodets viskositet, altså den klæghed, blodets evne til at cirkulere frit rundt i kroppen. For hvis du skal have de der små pengeruller ind igennem hårkarrene, så er det meget svært. Det vil sige, at blodstrømmen bliver sat ned. Hvis du lægger menneske på sådan et sølvlagen, eller lader den gå en tur rundt på græsplænen med bare fødder, og så bagefter tager en ny blodprøve, så vil du kunne i mørkefeltmikroskopet se, at alle blodlegemerne ligger hver for sig. Og årsagen er, at de alle er blevet plusladede på overfladen. Og
Du kan nok huske fra skolen, at plus afstøder plus. Det Så lyder... de kan ikke klistre sammen, og de kan heller ikke klistre mod væggene af blodårene, som også er plusladede. Så det giver en klart bedre kredsløb. Det lyder næsten for godt til at være sandt, og som en slags mirakelkur mod blodpropper og overforkalkning og den slags. Der er slet ingen tvivl om, at det modvirker blodpropper. Om de kan gøre det fuldt ud, det kan man jo selvfølgelig ikke sige. Der kan være andre ting, der kan gøre det, men det er et rigtig godt skridt på vejen. Det er der ingen som helst tvivl om. Men hvis jeg så også siger, at det næsten lyder for godt til at være sandt? Jamen, så skal du prøve at gøre det. Fordi det er en meget, meget enkel ting at gøre, hvis man har det rigtige mikroskop og kigger i. Og hvor lang tid skal man gå på græsplænen i bare fødder, eller ligge på sådan et jordforbundet, sølvindvævet lag, før den her gavnlige effekt på blodet viser sig? 5-10 minutter. Men det er jo ikke noget, der holder i al evighed, at du 5-10 minutter en gang om måneden lægger dig på sådan et lag. Jo. Du skal have en del af dit liv, din hverdag, at du har noget mere jordforbindelse. Det er sådan, det hænger sammen. Så vidt jeg har kunnet spore, er der ingen danske forskere, som beskæftiger sig specifikt med jordens indflydelse på vores helbred, når det kommer til elektriske ladninger. På forsiden af bogen Earthing, den helende jord, står ellers, at den sammenhæng måske er den vigtigste opdagelse om sundhed nogensinde. I telefonen har jeg læge og sundhedskonsulent Carsten Vagn Hansen, som selv bruger Earthing. Carsten Vagn Hansen. I går havde jeg besøg af Silvana Lund fra EHS, Foreningen for Eloverfølsomme. Det er også den etablerede videnskabs manglende anerkendelse af menneskers elektriske egenskaber og udveksling med omgivelserne, som har fået dem på benene. Eloverfølsomme, de beskytter sig med et klæde med indvævet metaltråd. Du sover på et lag med indvævet sølvtråd forbundet til jorden med et jordspyd. Er der sådan et slægtskab mellem Earthing-teorien og den endnu ikke officielt anerkendte forståelse af magnetfelters betydning for helbred? Det kan meget godt tænkes. Det er jeg ikke dygtig nok som videnskabsmand eller fysiker eller hvad til at kunne sådan lige sætte på plads. Men der er slet ingen som helst tvivl om, at der er en forbindelse i og med, at vi mennesker netop er elektromagnetiske væsener. Og vi er jo forskellige også, og vi lader os påvirke af forskellige ting. Men det grundlæggende i det er elektrontransporten rundt i kroppen. Men hvordan kan det være, at det fylder så lidt i den traditionelle videnskabelige opfattelse af sundhed og medicin? Jeg tror, det er fordi, man ikke har fået øjnene op for, hvor genial og enkel en forklaring det er. Og hvor meget i overensstemmelse det er med naturens orden. Vi har fjernet os utrolig meget fra en naturlig måde at leve på, og spise på, og tænke på, og i det hele taget tilrettelægge vores tilværelse. Og det har så gjort, at vi har fået en masse skader af det, og vi har også samtidig udviklet en trang til, at det skal nogen andre gøre det for os, sørge for, at vi har det godt. Vi skal ikke gøre noget selv. Og det tror jeg, vi skal til at tage fat på, hvis vi skal videre i en større sundhedsudvikling her i vores moderne samfund. Og som grundlæggende ting er det, at vi opfylder kroppens grundlæggende behov. Og da vi talte sammen inden det her interview, der fortalte du mig, at det i virkeligheden handler om kvantefysik, det her, og at det, der hedder energimedicin, er fremtiden. Men hvad er det, som du ser det, som bremser det nybrud, jeg så kan forstå, skal være på vej, måske endda lige om hjørnet, inden for medicinen? Det tror jeg desværre nok har noget at gøre med penge. Fordi det er jo sådan, at i dag skal der jo gerne tjenes penge og store penge på, at folk har det dårligt. Medicinalindustrien har jo næsten erobret hele verdensøkonomien, som det er her. Og det har den ved hjælp af meget kedelige metoder indimellem. Det kan man jo bare læse om i professor Goethes nye bog,
om dødelig medicin. Og jeg tror, det er en blokade hele tiden. Og så er der en anden blokade, der er lige så vigtig, og måske endda endnu mere forklarende. Det er, at når man skal til at lære noget nyt, så vil man have en indre trang til at holde sig ved det, man ved, det man kan. Og ikke stå mere eller mindre nøgen, hvis der er nogen, der kommer og spørger, hvordan med det? Så sige, nej, det ved jeg ikke noget om, så det duer nok ikke. Det er nok en standardsmåde, som en del læger gør, bruger, når folk kommer og fortæller dem, at de har fået det godt ved at bruge en eller anden form for naturlig måde at behandle sig selv på, eller noget alternativ behandling, eller nogle urter, eller sådan noget. Siger, det ved jeg ikke noget om. Eller også siger de, det duer ikke. Men Carsten Wagner Hansen, nu er du så et eksempel på det modsatte, nemlig en læge, der er trådt ud af gelederne og har adopteret andre sandheder end dem, der har myndighedernes, for eksempel Sundhedsstyrelsens stempel. Hvad sker der med ens omdømme blandt læger, når man gør sådan? Det er klart, at man vil nok blive betragtet som noget af en lidt mærkelig person. Det er nok det, der sker i sådan en situation. Men hvis man holder fast på, at det, man selv har kigget efter og ved, så kan man godt holde til det, vil jeg sige. Og så må man selvfølgelig også altid være klar til at ændre på sin egen holdning, hvis man nogen kan overbevise en om, at det, man har fundet frem til, eller gør det helt forkert. Sådan er vilkårene her. Men jeg kender jo lidt til nogle filosofer, blandt andet Schopenhauer. Han har sagt, at al sandhed, det bliver først forfulgt med alle til rådighed stående midler. Derefter bliver det gjort læsterligt til grin, og til sidst bliver det accepteret som selvindlysende. Og den proces skal man igennem, hvis man kommer til noget nyt. Og så skal man holde ved, men man skal altså også sørge for at kunne indrømme, hvis man har gjort noget forkert, ikke? Da englænderne siger, at man skal være åben, men ikke så åben, at hjernen falder ud. Og det kan da godt være, at jeg engang imellem bevæger mig på grænsen, men jeg forsøger virkelig at finde frem til grundlaget for det, der bliver sagt. Nu er du ude efter lægerne og medicinalindustrien, og de mange penge, der jo er med til at befæste den måde, vi plejer at gøre tingene på sundhedsområdet. Ja. Man kunne sige noget af det samme inden for earthing og alternativ behandling generelt. Earthing kaster jo også nogle sølvindvævede lagensalg og noget andet af sig. Der er penge i det. Det er rigtigt, men det er jo en kort gevinst, om jeg så må sige. Og man kan jo også selv gøre det uden problemer. Altså man kan jo vikle en tråd omkring håndledet og forbinde den til en ledning og sætte i jorden. Ikke? Altså du behøver ikke bruge mange penge på det her. Du kan også gøre det, at du hver morgen lige går der en tur udenfor. Så pointen er, at hvis nogen skulle finde på en pengemaskine, var det nok ikke earthing, de havde fundet på. Nej, det er der for lidt penge i. Og så her til sidst. Stor fejl, ja. Og så her til sidst, helt kort. Vil du beskrive earthing som den vigtigste opdagelse om sundhed nogensinde, som bogen lover på forsiden, hvis du skal sige det kort? Nej, jeg vil sige, at det er en del af din vigtigste udvikling, vi er på vej ind i. Carsten Wagner Hansen, du skal have mange tak, fordi jeg måtte ringe til dig. Selv tak. Så det var det andet i rækken af interviews om sandheder om sundhed. I morgen kommer det til at handle om alternative behandlinger, sådan mere bredt, og særligt en af de mere prominente, som tilbydes flere steder, også i det officielle sundhedsvæsen, nemlig akupunktur. Det er 15:30 her på P1. Bettina Olsen og jeg selv er apropos redaktionen. Her er det Mikkel Krause, der siger tak, fordi du lyttede med. Vi høres ved.